10. november 2008 udkommer den nye Suspekt-DVD. Vi kommer sgu aldrig op at stå på ski i morgen. Jo jo, og sindssygt. Jeg gider ikke det der pomfrit-pisse. Hallo? Nu går du ud og køkkenet. Gå hen på dit værelse. Det er mit værelse. Gå ind på dit værelse. Toss, mand! Jeg hader til døden. Det skal stoppe her nu. Men hvis det ikke stopper her nu, så vil jeg ud af min magt. Flyt den der nu! Flyt den! Jeg er hadets had. Stop det. Stop det. Fuck dig selv. Det er forfærdeligt! Men jeg elsker dig. Jeg er blevet fuldstændig sindssygt. Du går ikke ordentligt ned ad bakke. Du går ned ad bakke, så går du ned ad bakke. Sådan her. Er de gået ned? De kan ikke mere. Og jeg er så ikke penge med ned på den bar der. Prøv, der er fucking fri bar. Prima nocte. Du bliver ikke klogere af at se den.